Hans. Og hjemme nu, hvor jeg er dritsulten. Hvor er min aftensmat? Har du ikke lavet aftensmat? Din drittkjerring! Jamen da sover jeg med styren i nat, de jævla du. Gider ikke sove med dig, drittkjerring! Der er der Hans. Ja. Obelix, detektiv. Det er min partner, Asterix. Jeg kan høre, hvad du holder igennem. Hvordan var det, du fandt kroppen? Jeg vågnede her i morges, og så gik jeg ud, og så fandt jeg ham i broen. Ja, det er jeg også ked af. På hvor du træder. Så han blev stukket i hjertet. Grum sag. Nogle idéer om hvem det kan være? Satans. Hvad fanden kan det være? Jeg tror, det er Hans. Og hvem er det så, du skal forestille dig at være? Jeg er Jackson. Ved du godt, du lige nu befinder dig på gerningsstedet for et mord? Ja, det er fordi, jeg arbejder på Danmark. Hvad er det, der får dig til at tro, det er Hans? Ja, fordi Hans var den sidste her på marken i går aftes. Nu vi taler om i går aftes. Hvor har du været i går aftes? Ja, jeg tog tidlig fri fra arbejde, så jeg kunne se fodbold, altså danske land imod Skotland. Hvad kan du fortælle os om de to? Ja, Hans har en mand, og det er ham, der er død. Og jeg tror, den mand slår Hans, for nogle gange kan jeg høre Hans skrige og råbe. Ja, så. Her har vi mit nummer. Du ringer, hvis det er, du ved noget som helst. Ja, eller kan komme i tanke om mere. Skal jeg nok. Og ellers vil vi kontakte dig, hvis vi har flere spørgsmål. Ja, godt at møde dig. Det var altså ikke mig. Jeg har ikke gjort noget. Ja, jeg har hørt det hele. Det var det altså ikke. Det var sgu da ikke mig. Jeg vil sgu da ikke slå min egen mand ihjel. Det er sjovt, du siger det, for du har alle former for motiver. Du var der både på stedet, og var det ikke også noget med, at du blev slået af ham? Det kan godt være, der er lidt tension mellem os. Men jeg vil sgu da aldrig slå min mand ihjel. Jeg har ingen beviser på det. Hold dem lige ved selskab. Jeg skal lige ringe til nogen. Hej, der er Romy. Det er tak til Obelix. Ja. Du kan sidde herovre. Vi har nogle spørgsmål til dig. Vi sætter dig her. Hej, Mr. Hans. Jason. Jeg kan forstå på jer to, at I har lidt historie sammen. Han påstår, at han arbejder på gården. Kan du give en forklaring bag det? Altså, han er ansat på vores gård, eller det er jo så nok mere min gård nu, men altså, det har sgu da ikke noget at gøre med sagen. Den mark, hvor din mand arbejdede, han udnyttede naturen til hans skyld og slog alle de dyr og slog dig. Er det den mark, du kalder for din nu? Det er sgu da fuldstændig lige meget med dyrene, hvordan de har det, hvordan de bliver mishandlet. Vi spiser dem jo alligevel bare. De dør alligevel. Det er jo fuldstændig lige meget. Og folk som dig får arbejde, så du kan få penge til dig og din familie. Dyrene er ikke født, så de kan blive mishandlet og spise det også. De er født for os, så vi kan passe på dem. For dyrene, de har følelser for dem selv. De kan føle smerte som os. Så du skal ikke mishandle dem og spise dem. Plus, du ved intet om mig. For familie har jeg ikke. Mere end familie, den naturen og dyrene. Altså, fuck de dyr!
Vi ejer dem. De har alligevel ingen værdi. De er bare til at blive spist. Det er så fuldstændig lige meget, at de dør. Hey! Hvad fanden laver du? Er du fuldstændig syg i hovedet? Fuck er det, du tror, du laver? Vi var så tæt på en tilståelse. Fuck! Gå ud og vent. Vi får snart svar på undersøgelsen. Så finder vi ud af, hvem det er, den rigtige morder er. Fuck. Nå, så er det bare os to. Du kan lige så godt tilstå nu. Får alligevel svarene lige om lidt. Subjekt 86. Formodet dødsårsag. Stuk i hjertet. Vi laver en skæring. Her. Skalpel. Ja. Hej. Du har svaret nu. Ja. Ja. Kom nu! Hold op! Hold op! Det er Jackson! Det var Jackson! Well,